fra Poté og fra det bulgarske Quidditch Nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Bulgarien og England. Over til dig, Arnold. Dagens kamp præsenterer fra det gotiske bravur på det bulgarske Nationalstadion. Dagens kamp vil blive dømt af Cyprien Alesi. Så er vi startet. Kaster den. Sili, Dimitrov, Lexi, Nevski. Gennem. Fantastisk hold. Fantastisk form. De bliver svære at slå. Masteren finder sit mål. Lexi, Nevski, Dimitrov. Slipper den ind. Han er en lig forhold. Nevski. Hej det der. Vanuva. Dimitrov har succes med sin skuld. Starter endnu en smasherangreb. Han smider den. Skyder den. Det er
velkommen. Lad os se, om søgerne kan fange det. En duel af klassiske proportioner. Kom til at ud til at gribe det gyldne lyn. Skal fange det gyldne lyn. Han har gjort det.